Hej. Virkelig en fin skjorte, jeg er kommet i her. Elastik hernede ved ærmerne, og så sådan en lille fin puff heroppe ved skuldrene. Så går den lige en anelse op i halsen, og så har den de her fine, fine perleknapper hele vejen ned. Og så er den jo sådan lidt vid her hen over maven, så man kan spise alt det, man vil. Men samtidig med, så sidder den simpelthen så fint og lidt til heroppe ved brystet, så man bliver på ingen måde sådan stor i den, synes jeg. Den falder helt utroligt flot. Jeg er i størrelse small her, og der er fint med plads i. Helt sikkert den størrelse, jeg vil tage. Har den lige det der, hvor den lige puffer lidt ud her ved ærmet også. Det ser bare sødt ud. Den er også i en fuldstændig vildt smuk blå og en overdrevet flot gammel rosa.